har allerede spillet lidt. Det er fordi, det er så sjovt at vi tyrer ind i her. Kajsa, hvem er inde i den bil? Jeg hopper ovenpå den. Far, hvor er du? Nå, ikke der. Ja, jeg ved ikke, hvor Roysen er. Boing! Drenge, vent! Er det Torsken? Boys! Vent! Faktisk evil dog. Jeg går ind til Pink. Torbjørn her! Og vi fik ingen penge. Jeg har fundet biler herovre. Jeg nåede det. Kør manden over. Ej! Jeg vil også gerne være taxichauffør. Flyt dig. Flyt dig, jeg har fået taxi. Hvor fanden skal jeg hen?
skifte tøj. Jeg tror, jeg har fået sådan noget byggearbejders tøj. F. Drenge! Ja, vi har ingen penge. Hvor er der et hus, som jeg kan skifte tøj i? 2 sek. Jeg ved, hvor der er et hus, man kan skifte tøj i. Nå, jeg ødelægger bare hans hus. Nå, jo. Hey, far! Nå, det er Torben, der render rundt med penge. Kan du sætte vores penge i banken, tak? Ej, jeg vil gerne. Det er faktisk mine penge. Det er mig, der har 2 jellyen. Skal vi se, skal vi tage den her store bil? Det er fordi, jeg kommer. Jeg er på vej. Skal vi tage den her store bil og fylde op med penge? Ja, nu fik jeg 10 kroner. Cool. Jeg tager dem i højre side. Hvem kører? Jeg vil gerne lave det her job igen, og tjene mange penge, og det er vildt sjovt. Det her er sjovt. Okay, accept job. Vi har lært for travlt med at have det sjovt. Der er vist. Hvorfor skal vi aflevere aviser til et hus, det er i gang med at blive solgt?
Kom. Ja, det er faktisk... Og nu vil jeg prøve at starte. Det er faktisk et godt job, det her. Er alle i nærheden? Jeg ved ikke helt, om jeg har tændt mikrofonen. Skal jeg kigge, om jeg har tændt? Jeg tror, jeg har tændt mikrofonen. Det har jeg. Jeg kokker dig i hovedet. Det er mit yndlingsjob. Kan det her ikke bare være real life? Nej, jeg vil gerne sidde om bag, så kan Tim sidde med far. Er det en god idé? Og holde fast? Ja. Hả? Hvad? Vi kan være fiskemænd. Båd. Der er spildbåd. Hey, hvorfor er jeg bagerst? Jeg kan ikke finde ud af det her. Har I set mig? Jeg kan ikke engang køre den her dumme. Ja, jeg har tabt. Jeg kan ikke køre den. Jeg prøvede igen. Jeg tror, I kom med. Juhu! Hello. Jeg går hen til Tavia. Nå, jeg tror vi kan svømme. Vi skal ud på havet. Hvor er du? Ses. Vent!
Far, hvor er du? Hvad? Vi alle sammen mødes hen ved Torbjørn. Far, vent på mig. Til båds. Far, vent på mig. Min far, han er lidt nogle gange. Han er lidt det er ret lang tid. Far! Su! Vi kan arbejde som Thomas. Far, vi skal arbejde som Thomas. Far, vi kan være militæret. Hvis der var et job. Den drifter godt. Okay. F, skal jeg så køre op på din ko? Hvad så? Kør med mig! Helikopter! Far, vi skal køre helikopter! Køre. Far, join mig i min helikopter. Far, join mig i min helikopter. Juhu! Hvor er Fanø? Juhu! Jeg fløj langt. Nu skal jeg gå hele vejen tilbage neden. Hvor flyver man langt? Og grunden til at græde, det er fordi jeg griner. Jeg skal ikke drukne. Yes, far. Hvorfor?
Ja. Au. Jeg bryder sikkerhedsloven. Ha. Ses. Hvor er du, far? Far. Se, jeg er inde i en formindskelse. Far, hvor er du? Jeg har bare taget dig i fisen. Yahoo! Kajsa, vi skal op i det rumraket. Far, du skal køre op på den her. Far, hvor er du? Hey, nej, far vil... Far, hold fast i mine trammer. Yahoo! Ha! Torbjørn, hvor er du? Ja, så det. Ja. Jeg venter på mig. Ja! Kom bare. Jo. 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 Hov, og hvis I vil vide lidt mere om mig, så hedder jeg Ellen, og jeg er 9 år. Og det her, det er min far, som jeg holder i. Hvor fanden er du? Nej. Du vil gerne! Far, jeg har et spørgsmål. Hvorfor holdt du fast i luften? Kan vi skal op på båden? Kom. Kom, far. Nej, du vil gå for mig. Nej. Ha, jeg er ikke ude. Hey, vent! Nej. Nå, Torbjørn, han er på toppen af det der bjerg, det kæmpe store bjerg. Og der er jetbåd. Jetbåd! Ses! Far, fint, far, hvor er du? Far, kom herhen. Ups. Åh, kan du komme bare
drukne den. Aflever den til ham, mand. Hey far, hvor er du? Ja. Nå, der er du. Nej. Vent, hvor er du? Hvor er du? Hey. Far, vent, jeg skal lige drukne, før jeg kan komme med. Kom så. Nå. Hvor er du? Hvor er du? Far! Nej! Du må ikke gøre væk fra mig. Ej, se hvordan det siger. Nå ja. Hvordan fanger man fisk? Nej. Du må gerne prøve. Og så styrer jeg. Du skal holde højre museknap ned. I 200 kroner. Hvad? Kom så. Hvordan gør du? Skal vi bytte? Hvor fanden er fiskeområdet?
forårsleje. Fedt. Det er cool. Se, så kan man gå her. Hvordan fanger man fisk? Nej. Jeg var tæt på. Toppen har ikke rigtig lyst til at spille mere, fordi jeg går hele tiden væk. Jamen, vi prøver også. Det her job forstår jeg ikke. Skal vi have vandet og drukne? Jeg styrer. Hvad gjorde du? F. Højre nede. Okay. Ja. Nå. Jeg er i gang, så ikke med den samme fisk. Nej.
forstår jeg, hvordan man gør. Nu har jeg fanget fisken i, hvordan man gør. Nok fordi vi først skal aflevere dem. Jeg fanger et til. Ja, lad os gå hjem. Jeg passer på fiskene. Ej, jeg er du lige oppe og freestyle lidt med din torsk? Laver hun torsk? Du er en torsk. En kaptorsk. Hvor skal vi aflevere dem? Okay, jeg tager den der fisk, og så tager jeg den der. Jeg har taget 2 fiske. Ej, hvor får man lidt. Det gør vi ikke igen. Kan vi ikke være visbud? Det er sjovt. Jeg mangler lige det her. Hvordan har vi gjort det forkert? Hvordan gør vi det forkert? Kan du se et fiskeområde, far? Hvad, Torbjørn, vi er klar. Først op, jeg har en salt i.
agurk. Her fanger vi mange søagurker. Kasser! Jeg tæller, hvor mange vi har. Vi har 2 fisk. Og det. Ståle! Stålefest! Nej, jeg drukner! Jeg drukner! Nej! Hvor jeg er langt væk. Ej. Så tager jeg bare min havetrank, hvis det skal være på den måde. Og den kan jeg ikke komme. Cool. Fanger I en helt indkøbsvogn? Hey, kør over til stranden, der er vi. Det er jeg. Nej, jeg kan ikke svømme. Nå, imens soler jeg mig lige, mens jeg venter på båden. I skal ikke tænke over, hvad der sker her, far. Far, se på min skærm. Sådan, nu kan jeg zoome mig. Dejlig sol. Ej, kan man ikke bruge den her paraply? Kan man ikke bruge paraplyen, som er både er genial? Ej, min paraply, de er spawnet. Alle sammen, like den her video, hvis I kender det, at jeres paraply, og de spawner. Så får jeg nok ingen like til den her video. Ej. Se, min paraply, de spawner. Far kan ikke... Kan I godt komme over og hente mig? Der er ikke nogen båd. Nå, der er båd. Og der er sådan en isbåd. Cool. Jeg tager en blå. Like for blå, subscribe. Nej, subscribe for blå og like for grøn. Og subscribe og like for begge. Hvor? Ja, det skal jeg også huske at gøre. Ha! Det. Hvem? Hey far, jeg kan fange en fisk, den var bare meget gul. Og nu har jeg engang min monster truck. Juhu! Let it go, let it go! Boys, wait for me. Yes.
You skal do that. We're gonna happen. Happen. Kom så ud på havet med dig. Syg. Vent! Jeg skal lige herhen. Far, vent! Hvor mange indkøbsvogne har I lige fanget? Yes! Kan man ikke sidde inde i indkøbsvogne? Ej, jeg sidder fast. Ej, jeg sidder fast. Far, hiv mig ud af væggen! Far, hiv mig ud af væggen! Far, hiv mig ud af væggen! Tag den. Den romantiske historie om Torbjørn og indkøbsvognen. Like, hvis I vil se Torbjørn og indkøbsvognen. Romantisk serie. Like. Altså. Please like for... Okay, like for at se en serie af Torbjørn og hans romantik om indkøbsvognen. Torbjørn, der var måske indkøbsvognen. Torbjørn, jeg kommer 100% til at lave en video om dig og din romantiske indkøbsvogn. Det bliver noget, der kommer her på kanalen. Om 10 år, den kommer. Far, vent! Far, vent! På mig? Fordi vi skal have penge. Jeg tog 2 fisk op af havet. Hvad? Og undskyld mig, at jeg ikke kan svømme. Nu tager jeg bare... Ej, hvor cool. Der kommer krummel ud af min bil. Hvor er den langsom? Jeg vil køre derhen. Ej, det kan jeg ikke. Jeg godt. Det er ikke meningen, det skal være solidt gas. Jeg skal edderkrabbe med ikke drukne igen. Far, wait for me. Yes, you skal do that. Ej, Torbjørn, det tæller ikke nu, hvor jeg laver videoer. Ja, han prøvede at forhekse mig, men det lykkedes ikke. Ikke når jeg laver videoer, så må han ikke. Så siger jeg fy foran. Det skal jeg nok gøre. Så kommer ned. Far, jeg skal have nogle fisk. Tror du, vi kan aflevere en indkøbskurve?
Jeg giver begge slags fisk. Det giver mig ingen penge, det tos. Klap tors. Far, kan du godt komme kommentar på den her video? Så skriv i kommentaren, hvad jeres yndlingsforlystelse fra Bonbonland. Og fiskerkostyme. Jeg har seriøst tabt min under vandet. Ja, de ligger under vandet. Det er noget. Kan jeg ikke fiske dem op eller noget? Ej, for... Er min penge floatet? Er min penge despawn? Det er min. Nej. Hey far, vil du gerne lige være sød og stå stille? Please. Hvad skal jeg sidde på? Okay, det vil så fjern. Ej. Hvilken en? Skriv det i kommentarerne. Far? Det vil jeg også. Vent. Jo. Nej. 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 Hvorhen? Man kan købe tøj. Jeg tager bås med siden af dig. No! Jeg kan få sådan en. No. Ej, hvad siger den til? Jeg kan være en... Ej. Heldigvis har jeg råd til det. Jeg vil gerne se sådan her. Far, har I jeres kostymer på? Nå, du må ikke kigge.
Nej. Det var ikke det, jeg ville købe. Ej, far, kan du se, hvad jeg har på? Kan du kigge? Hvad har jeg på? Det kan jeg ikke se. Har du set på min skærm, far? Når bukserne kan vi ikke se. Og ja. Med det vil vi sige mange tak for at I så med, og hej! Oh my god. Det ved jeg.